Hej alle sammen, der ser med her. Det er Claus her fra Østjysk Plæneklipperservice, lidt uden for Aarhus. I mit værksted, hvor jeg opbevarer, servicerer og reparerer robotplæneklipper, forskellige mærker. Jeg laver også garantireparationer på nogle mærker. Det her det er nogle af dem, der er til service lige pt. Jeg vil bare lige vise jer i dag, hvordan en Luba Mini firehjulstræk robot ser ud indeni, hvis I har lyst til at se det. I skal ikke selv gå i gang med at skille den ad, hvis I har en privat og i forhold til garanti og så videre. Så det her det er kun fordi, at jeg lige vil tjekke den for kondens og ting og sager indeni, som jeg gør med alle andre robotter også. Og der har ikke været noget den her. Den fejler ikke noget den her. Den har kørt en sæson, og den har kørt uden problemer. En rigtig lækker og fed robot. Så, men for at komme ind i den, så det første jeg gør, det er, at jeg tager den her sikkerhedsnøgle af, der er i toppen her i stopknappen. Og så har jeg taget batteriet ud, som sidder bag det skjold her i bagenden. Og så har jeg også lige pillet knivtallerkenen af, fordi der skal lige have nye knive og så videre. Og så lige en ting. Under den her knivtallerken her, der sidder det her nav, som holder knivtallerkenen. Og under navet, hvor akslen er, der skal man lige være opmærksom på, hvis man selv laver service på den, så inde ved akslen, ind i det hul der hober sig en masse græs op, så det skal man lige sørge for at få renset, hvis man selv laver service på den. Så der skal man lige have pillet det nav der af, som sidder med en 6 mm bolt på den aksel der, og så den skal have Loctite, når den skal på igen. Så fordi der sidder græs inde, og hvis ikke man fjerner det græs, der sidder rundt med en aksel deroppe i lejet, så på et eller andet tidspunkt, så begynder motoren at køre stram, og så får man problemer. Så, men det var lige en anden ting. Men for at komme ind i robotten, batteriet pillet af, sikkerhedsnøglen pillet af, og så, når jeg skal have det her hvide skjold af foran, det er monteret med en magnet hernede, så der hiver man lige op, og så kan man trække fremad. Så kan man få det af. Og så piller man kameraet af med 4 Torx skruer. Piller ledningerne af. Og det hvide skjold her, det sidder lidt mere fast. Det er klikket på. Så for at få det af, så den nemmeste måde, jeg synes, det er at sætte en skruetrækker, sætte ind sådan her omkring. Og så brug begge hænder. Hold skruetrækkeren med den ene, og brug fingrene til at give det et løft, og så vride lidt forsigtigt opad med skruetrækkeren på en gang, så slipper den. Og den er lidt stram. Den skal lige bruge nogle kræfter, og så kan man så hive resten op over i den side her, og så kan man få det af. Det sidder bare med sådan 3 modhager i hver sin side. Og så er man her. Så piller man broen af her, der holder fjederne, og det sidder også med 4 Torx-skruer. Så skal man sådan lige lirke den for at få den af. Og så under den sidder der også 4 Torx-skruer, som man piller af. Og så hele vejen rundt langs kanten, der sidder der de her skruer, 14 af dem, rundt langs her. Og så sidder der nogen herinde også, herover. Og så sidder der en i hver side her under kameraet. Og så de sidste, der sidder 2 lange, sorte skruer her bag, som også skal af. Så er alle skruerne pillet af op fra toppen, og den er kun monteret fra toppen af det skjold her. Så kan man lirke den her og løfte den, men så sidder den stadigvæk lidt fast om bag. Det er fordi herinde under, der er den også klipset fast. Så man skal lige have et eller andet ind og lirke den løs her, for at klipsen slipper herinde i bagenden. Når man så har gjort det, så kan man forsigtigt løfte den, og så sidder der en ledning. Sidder der en ledning herinde, den er så pillet af. Det er den, der sidder der. Den sidder oppe i toppen her. I det stik.
Det skal man lige have pillet af, inden man kan pille skjoldet helt af, så man ikke ødelægger noget. Og så kan man forsigtigt lige løfte skjoldet op her, og se, hvordan den ser ud indeni. Og der kan man se, der er rigtig mange ting inde i sådan en her. Den kan også mange ting. Der har man modtageren til satellitten, som ikke må være dækket til heromme på. Og her har du så knivmotoren og løftemotoren til klippehøjden. Men det jeg synes, der er lækkert ved den her, det er, at man kan skifte mange enkle dele, komponenter for sig, uden at skal skifte en masse ting på en gang. Så kan man skifte enkle dele. Det er meget rart, når man i gang skal lave den, hvis der ikke er garanti på mere eller et eller andet. Så er det ikke så omkostningsfuldt. Og den er faktisk, jeg synes, den er lavet rigtig lækkert med den her pakning, der er her. Der er overhovedet ikke noget kondens herinde, eller ingenting at komme efter. Det eneste, der var lidt skidt herude på ydersiden, men det er uden for selve det lukkede område inde i robotten. Så der kommer ikke noget herind. Så jeg synes, det er virkelig godt lavet, det her. Man kan også se og mærke, at der er tænkt over ting, når det er kvalitet. Så, men det var bare lige en lille video, hvis I vil se, hvordan den ser ud indeni. God dag. Hej.